Hvad siger I til det? Sig hvad? Ja. Hey, alle pigerne vil gerne med hjem. De vil kysse på min læber og så flytte ind. Men jeg har en kæreste derhjemme. Når nej, hun har skrevet, så vær så frygten. Ligger der i min seng, er det ligesom om, at jeg ikke kan køre dem tændt. Og jeg skal høre det igen og igen. Jeg må ikke tro det, fordi de vil være sammen med en kendt, så de syr. Sig hvad? Okay, så lad mig bare se. Sig hvad? Tog med mig hjem, hvorfor det? Sig hvad? Lad mig for helvede komme til. Kom nu. Ligger der og piller lidt, men det ved det sgu ikke. Venter spændt på, der opstår sød musik. Så jeg prøver med at viske i en tør, hvad jeg vil gøre. Og måske hvorfor hun ikke har brød det før. Baby, du gør mig som tændt. Fuck det, jeg er kendt. Jeg er bare mig selv, og jeg lider ligesom mænd. Ved du, hvad hæmmer, så hvorfor holder du igen? Hvordan er den? Prøv at se på mig, har du set noget dummer? Kun da jeg stod på klubben med selv samme boner og brugt 2.000 kroner, for du vil tro på mig og give mig et forkert telefonnummer. Jeg har jo sagt, jeg er en stille, rolig, særlig sensitiv rapper, der ikke kunne flørte med dig. Hver gang jeg møder en sød pige i byen, så ender det med hey, alle pigerne vil gerne med hjem. De vil kysse på min læber og så flytte ind. Men jeg har en kæreste derhjemme. Når nej, hun har skrevet, så vær så frygten. Ligger der i min seng, er det ligesom om, at jeg ikke kan gøre dem tæt. Og jeg skal høre det igen og igen. Jeg må ikke tro det, fordi de vil være sammen med en kendt, så de siger. Kom nu! Okay, så lad mig bare se. Sig hvad? Tog med mig hjem, hvorfor det? Lad mig for helvede komme til. Kom nu! Alle sammen sig. Ikke gør det, Jepper. En eller anden sig. Du gør det ikke længere, når du står og gør dig lækker for mig. Som om jeg bare var en regular hip-hopper. Flexer den krop, kom her og sit. Den røv, den er så stor, den må købe en parkeringsbillet. Ikke vær ked af det pis, har du brug for en krammer? Lad os lave en lille trøstepakke. Det er ligeglad, om du skal i bikini eller en traktor. Jeg kunne tage dig så hårdt, at du får brug for kiropraktor. Hvorfor står du på pokker? Lad være at stå og lade, som om det kæreste kommer. Har hverken grimme fødder eller knaller med sokker, men jeg er nasty. Sexy motherfucker. Jeg troede lige, du ville være så hård ved dig selv og dømme mig ude, selvom jeg fik lov at røre lidt ved dig. Nu ligger vi derhjemme i sengen og kører en princip, så jeg kalder den. Hvor I hen? Gerne med hjem, de vil kysse på min læber og så flytte ind. Men jeg har en kæreste derhjemme, når nej, hun har skrevet, så vær så for igen. Ligger der i min seng, er det ligesom om, at jeg ikke kan gøre dem tænd. Og jeg skal høre det igen og igen. Jeg må ikke tro det, fordi de vil være sammen med en kendt. Så de siger, batterer. Siger. Okay, så lad mig bare se. Sig hvad? Tog med mig hjem, hvorfor det? Sig hvad? Lad mig for helvede komme til. Kom nu.